jeg hedder Natagi, og jeg er 20 år. Jeg arbejder nede i Klippe & Beauty Atelier, og jeg er frisørelev hernede. Jeg er født i Thailand, og jeg kom til Danmark, da jeg blev 11. Jeg var faktisk i gang med konditoruddannelsen. Så kunne jeg ikke rigtig fortsætte, så derfor fik jeg mulighed for at starte på FGU. Min tid på FGU var meget fin. Altså, jeg fik jo tid til at lære mig selv at kende, og fik tid til at tænke over, hvad jeg gerne ville med min fremtid. I starten ville jeg jo gerne være frisør, men der var så ikke mulighed for på det tidspunkt. Men jeg blev så tilbudt som kosmetikerelev i stedet for. Efter 2,5 år, som jeg blev færdig med kosmetiker, så fik jeg tilbudt en frisøruddannelse. Og det sagde jeg også ja til. Det gode ved, at jeg er færdig som kosmetiker, er, at man lige kan veksle mellem altså kosmetikarbejde og frisørarbejde. Før jeg kom ned på FGU, der var jeg ikke klar over, hvad jeg skal med, altså med uddannelsen. Så fik jeg jo det år, hvor jeg lige kan finde ud af, hvad jeg vil og kan prøve af med forskellige ting. Så det kommer stille og roligt, og så finder man sig selv til sidst.